Hvad så, lige gaming ammunition? Det er Meisterfun! Og i sidste video fik vi gennemført selve spilhistorien i South Park The Stick of Truth. Og i den her video skal vi klare en side mission. Og jeg synes lige, hvis vi hurtigt kigger på kortet. Og så prøv... Ej, lad mig være. Der, kortet, tak. Og hvis vi lige hurtigt kigger der omkring her, tror jeg, cirka her omkring, der skulle gerne være en anden sidemission. Noget med en kloak. Det er i hvert fald noget, jeg har hørt. Så der synes jeg, vi skal prøve at gå hen. Og så må vi jo se, nu blev South Park jo lavet. Altså genopbygget igen sidste gang. Så vi må lige se, om vi kan se... At det ser ordentligt ud igen. Lad os lige snakke til farmor. Hej. Come on, son. Get out there. Make friends. I have. Watch out for strangers. Det er nemlig rigtigt, mor. Oh, TV. Excuse me, buddy. Why? And now, the thrilling conclusion of... Okay. Jeg er glad for, at der er sidemissioner stadigvæk. Åh ja, den kan jeg huske, den her task. Den prøvede vi at komme ind til i starten af spillet. Den første episode, tror jeg faktisk. Health potion og power potion. Glad for, der er sidemissioner. Sådan der, jeg har noget at lave. Hov. Hvad er det her? Der er noget mere! Cash surfer wig. Okay, men nu tror jeg lige, vi skal derhen, hvor det rigtigt var meningen, vi skulle hen. Fordi... kan vi ikke bare gå den her vej? Jo, det kan vi godt. Godt. Så tror jeg... at det var til den her side. Hvis jeg ikke skulle være helt... Åh, hvad var det her? You must be in our little Bradley's class. I know everyone thinks their child is special, but I really... Hold i kæft! Det er hernede! Den her kloak. Men working... Hvad siger du? Han siger ikke noget. Lad os prøve at skyde ham derned, hvis vi kan det. Jeg skal lige prøve at skyde ham ned. Kan vi ikke komme herhen? Jo, det kan vi godt. Der skal vi lige ind først. Haha, der er en taske. Yes. Der var også en taske herhen, synes jeg. Så. Nå, det er lige meget ned i kloakken. Stay out of the lost forest. Sure, it's got treasure, but they say there's no way out. Okay, det kan være, der også er en sidemission i The Lost Forest. Men først og fremmest, lad os gå herned. Vi har ikke været hernede før. Dumme rotte. Ho. Fumer told me to pick that spot. Pretty good, huh? No. Nå, ja, for helvede. Det er fordi, at på et tidspunkt, der var endnu en sidemission, hvor det var, vi skulle finde alle børnehavebørnene. Så nu har jeg fundet et af dem. En ud af seks, det er godt nok. Skal se, Alien Probe, og jeg har lagt mærke til, at jeg har kaldt det Anal Probe hele vejen igennem spillet. Det hedder altså Alien Probe. Valkyrie Patch. Okay. Er der noget her? Vi kan gå ned her. Så vi skal altså dybere ind i sindet, helt ind, hvor det gør ondt, som er her. Okay. Kan vi skyde den der henne, eller hvad gør vi? Kan vi? Nej. Og vi kan skyde herop. Yes. Nå, okay, den slukker og tænder. Okay, sådan. Hvad er det til? Nå, det er for at få den til at slukke altid. Okay, godt nok. Ha, den her power generator, det minder mig lidt om The Last of Us. Der er sådan en power generator. Men vi kan ikke bruge den. Hvad er det her? Hej! Fuck dig, Rotte. Hvad fanden er det der? Hvad fanden er det? Hanky!
Mr. Hanky! Gosh, thanks for coming to visit. But here, every day is Christmas. So when I say howdy ho, you gotta say howdy ho, Mr. Hanky. Howdy ho, Mr. Hanky. Howdy ho. Howdy ho, Mr. Hanky. Guess they let anybody down in the sewers these days. Who's at the door? Is that the guy with my pills? No, it's not anyone with pills for you, darling, okay? I called that motherfucker 3 hours ago! This is my lovely wife, Autumn. She celebrates Christmas with vodka and muscle relaxers. And who needs doors? Christmas? Wait, where the fuck are my kids? What do you mean, where are the kids? You're supposed to be watching them out back, Autumn. No, they were being watched by the babysitter. The babysitter quit 4 months ago when you threw up on her. Don't you fucking yell at me! Don't you excuse us a minute. Okay. Oh, genial. You piece of shit, yes. Piece of shit. Howdy ho, Mr. Hanky! Could you give some help? Could you go look for our children? I sure would make it worth your while. There's Simon, Amber, and Cornwallis. Tell them their father wants them home right away. My baby! Bring me my baby! Bring back my baby! You're a fucking train wreck! Okay. Så vi skal finde børn. Vi skal finde børnene. Find Amber Hanky, Cornwallis Hanky og Simon Hanky. Så det er jo vores mission. Ah, I get this. Gnome dust. Thank you. What the fuck? Kan jeg ikke åbne den her? Nå, det kunne jeg godt. Shit nugget. Anyway. Så skal vi i krig. Men hvad er det, vi skal i krig med? En rotte? Kloakrotte? Oder was? Det må det jo være. Mutant rat. Cool. Okay. Vi fik mange af dem med Cartman. Yes, vi tager execute. Oh, Ass of Fire. Vi har fået et trup, det hedder Ass of Fire. Vi klarer dem alle sammen. Det er nemlig rigtig, Cartman. Get the fudge out. Oh, nå, han er derop, eller hun er. Stink like shit. True that. Men nu har vi Cartman med os, hvilket er meget rart. Fordi jeg hader at være alene. Shit. Hvad gør vi her? Kan vi gå udenom? Det kunne vi godt. Og så kan vi slukke den her, måske. Yes. Der var ingenting. Så kan vi gå ned. Aha. Så har vi fundet hende, Amber. Så skal vi finde de andre. Hvad var det, de hed? Cornwallis og Simon. Den slukker for den der hende, okay. Og vi kan gå herhen. Okay. Og vi kan... Kan vi gå her? Speed potion. Okay, vi kan ikke slukke den der åbenbart. Fuck that shit. Der er stadigvæk det der grønne gu hernede. I hvert fald en lille smule af det. Jeg fik et chok. En hjemløs mand nede i kloakken. Hold kæft, jeg fik et chok. Ej, der er to. Og to rotter endda også. For this shit. Sådan. Det var sgu da meget hurtigt. Nå. Det var ikke særlig svært, dog. Hvad gør vi lige her? Er der en... Alien pro... Nej, vi kan skyde den der, godt. Shoot.
I will shoot you. Yes! Smells like farts around here. Smells like farts around here. Det er rigtigt, Cartman. Det er rigtigt. Lad os gå ned ad stigen. Okay, så er vi over på den anden side. Hvad er her? Spirit Wick. Mhm. Kan vi gå herhen? Kunne vi godt. Og det var derhen, vi startede. Hvad er det her? Rod of Waste i level 7. Så har vi også den. Jamen, vi skulle gerne derop. Det kan vi ikke komme, eller hvad? Nå, det kan være ikke, vi bruger den her nu. Nej. Hvad fuck, man? Hvad fuck er det her lort? Hey, you stepped in poo. You too, Cartman. I'm dressed up down in a sewer looking for pieces of shit. Yep. Oh, fik et chok igen, man. Oh, lad nu være med at forskrække mig sådan, fucking hobos. That's not nice. Thank you. Aha. Så klarer vi også dem. Dejlig, Cartman. Det er dejligt med dine brute skills. Det kan jeg altså godt lide. Cartman. Vi kan komme ind der. Der er et lille hul. Det sagde hun også i går. Der. Yes. Der er en ting. Cash. I don't need your cash, you stupid bag. Vi skal skyde. Der. Sådan. Kom med mig, Cartman. Din dejlige rabban. Cartman, flyt dig, de fede svin. Okay. Lad os prøve at skyde den her. This is like finding a ding. Hvad var det, der sagde sådan? Var det Cartman? Okay, vi kan gå herind. Åh, han er der. Han er lige der. Så var der en ny battle. Jeg tænkte nok, det var lige nemt, at man bare skulle gå hen til ham. Men der kommer så en battle mere. Cartman redder næsten dagen igen. Han er så nice. Cartman, I love you Cartman. Let's save the day. Cartman, du er min held. You guys lose. Du er min held, Cartman. So much, mister. I was afraid those rats were gonna get me, and I was gonna end up a floater. But you know what? Så har vi Simon, så mangler vi ham der Will Wonka. Og hvad fanden det var, han hed. Så det er jo lige... Det er jo lige det, hvor han er henne. Hvem er der? Okay, dejligt. Og Cartman kommer lige der. Fedt nok. Og hvad med herinde? Hvad er det her? Der er en trappe over. Lad os lige prøve at skyde den her. Så se. Kunne gå ned der. Det er noget forvirrende kloak. Der er mange ting. Så prøv at gå herover. Okay. Sgu der mange ting. Hvad med hvis vi prøver at gå ned? Hjælper det? Wow. Hvor fuck er det vi er henne, mand? Okay, nå, dem har vi klaret. Mand, det er forvirrende det her. Måske er det bare mig, der er lidt syg i roen. Hvad fanden er det, vi laver, mand? Jeg forstår ingenting af det her, mand. Hvad hvis vi går ned? Hvor er det herinde? Hvad hvis vi går ned her? Kan vi det? Da-da-da-da-da-da-da-da-da. Det kunne vi godt. Fuck dig, Rotte, mand. Skal ikke stå og kigge på mig? Der var en... Hobo der.
Det er bare en taske. Vi finder mange ting hernede. Der er rigtig mange ting. Okay, hvordan kommer vi forbi ham? Det kan vi ikke. Eller hvad? Ja, det kunne vi godt. Okay. Nej! Lad være! Ej, han fik mig. Fucking hobo, mand. Det var ellers en god løbetur, vi fik. Nå, nå, så må vi jo klare ham også. Og der er stadigvæk to. Fuck det shit. Haha, Cartman saves the day. Endnu en gang. Dø nu med dig. Ja. Cartman, for helvede, jeg elsker Cartman. De der prutter, han laver. Det er nogle, det er nogle farlige gasser, han har. Kan man sige. Nu er vi herover igen. For helvede. Vi kunne gå derind. Og herhen. Okay, her har vi ikke været, tror jeg. Ikke på den her side. Det var her, vi skulle hen. Okay, godt. I get it. Her har vi heller ikke været. Godt. Jeg synes, jeg kan høre nogen. Hvad fuck er det, jeg kan høre? Crap. Hvor er det, vi er henne, mand? Altså, jeg har forstået, at vi er rimelig langt nede i kloakken, men... Så langt nede. Der er en krabbe, en crab derhenne. Crab people. Ej, jeg gider ikke. Så helvede, mand. Og Cartman sagde sådan det. Og det er 500 gange eller sådan noget, han har gjort det i dag. Det er helt vildt, du. Fucking helt vildt, mand. Det er noget af en sidemission, det her. Nej, mand. Igen, Cartman. Mange tak. This shall be a day for all to remember. Ja, det skal du satme nok regne med, Cartman. Han har reddet os så mange gange. Hvad er der her henne? Der er en vej op. Men lad os lige prøve først og fremmest at gå hen til ham der krabbemanden. Fordi det kunne jo være, at han havde noget til os. Sådan der. Så kom vi ind til ham. Jeg har lige glemt alt om Nagasaki. Og vi har fået en Bebosaurus! Okay. You're welcome, I guess. Crab helmet, crab carapace, crab pincers, jellyfish. Wow. Hello, friend to the crab people and betrayer of humans. Your nice. Your fatal heroics will never be forgotten. Hold nu kæft. Men det gider vi ikke tage på, fordi det har vi ikke brug for. Alt det vi har, det, jeg mener, det er i level 13 eller level 14. Så det gider vi ikke tage på. Nu synes jeg lige selv, jeg ser så nice ud. Jo, chef. Hey, vi kunne gå videre hen, okay. Måske er det her det rigtige sted. Det håber jeg næsten det er, fordi nu har jeg kigget meget. Okay, vi kan gå ind der, lad os prøve at gå ned her og se, hvad der er. Og... Nå, han er dernede! Se! What the hell? Nå, så skal vi gemme ud. Det var der, han var. Jeg kunne ikke lige finde ham. Men det var fordi, det var en vej, jeg ikke havde gået endnu. Fucking weak, dude. Ja. Og vi skal nok klare det her. Jeg tror næsten, at Cartman, han har reddet dagen igen. Hår kæft, mand. Det gjorde han. Jeg har lige brugt hans fart på det rigtige tidspunkt. See ya. Så har vi fået Cornwallis, det var det hernede. Okay, return to Mr. Hanky. Godt. Lad os lige se. Satan, mand. Lad os lige se, hvad der er her. Der var bare en taske. Revive potion, det var dejligt. Og jeg håber, jeg kan huske vejen. Det tror jeg godt, jeg kan. Det burde ikke være så svært. Så vi skal ned her. Gå nu ned.
Tak for det. Kommer du med, Cartman? Kommer du med, Cartman? Det gør du. Sådan, og Hanke, du er lige her. Dejligt. Anytime you need my help, you just call on me, and I'll be there sure as a shit on Sunday. Shit on Sunday. Except against bosses, of course. I might have shit for brains, but I'm not stupid, and I can't help you more than once per day. Just like I can't help anyone who won't help themselves with rehab. That's cool. Okay, Mr. Hanky and Mrs. Hanky, 6 of 4 friends, perk unlock. Piece of poo. Jamen, så ser det jo ud til, at vi klarede det. Så det var en sidemission. Og ja, tusind tak for, at I så med til den her sidemission. Det var skide sjov. Skid. Okay, vi ses i næste video. Ha' en fantastisk dag. Og hej hej.